Mine damer og herrer, klar til tredje heat, er I? Vi har i rød trøje humanisterne. Vi har i sort tandlægerne. Og så har vi... psykologerne! Er I klar? Er dommerne klar? Skal vi gøre det sammen? 3, 2, 1 og nu. Alle er klar hernede. Alle er klar derovre. Alle er klar herude. Vi tæller ned sammen. 3, 2, 1. Nu! Ja, fysikerne gør det rigtig godt. Ja, stærk start for fysikerne. Meget, meget jævnbyrdigt blandt de andre tre. Her har vi den højkulturelle Oslofærge. Tættest på campingvognen, alt imens. Det er nærmest dødt løb mellem humanisterne, tandlægerne og psykologerne. Kæmpe vinger bagud på tandlægerne lige nu. Ja. Virkelig spinder. Ja, og stort bifald til psykologerne for at starte med kvindelige deltagere. Ja, det er jo en form af taktikken, og det bliver jo spændende at se. Hvordan kommer de ud af det? Psykologerne er tæt på at glæde først. Så har vi tandlægerne lige en båd slængte bagved, og så fantastisk sejlet af psykologerne. Hestehoved, der adskiller Humbug, Apollonia og Psyk. Og her kommer de. Ja. De har spillet deres kort på en helt anderledes måde, psykologerne. De startede med en kvindelig rytter. Han trækker godt fra. Han trækker nemlig rigtig godt fra. Padler skarpt til højre. Kein Vortex. Ej, de er et fuldstændig åbent løb, det her lige nu. Det er, mine damer og herrer, det klart tætteste heat, vi har haft indtil videre. Det er nu, fakulteterne virkelig skal op og stå og hjælpe deres deltagere. Ja, lad dem høre det. Det er fuldstændig dødt løb. Her kommer en lettere rundtosset psykolog skydende afsted. Fantastisk. Og direkte efter en tandlæge. Og der kommer humanisterne. Lust. Og slet ikke at få glemt fysikerne. Fysikerne er på vej tilbage på første tur. Humbug har tabt lidt terræn. Til gengæld gør psykologerne det fuldstændig fantastisk her i den her psykologerne runde. Psykologerne har virkelig sat godt for land. Anden kvindelige kaptajn ombord. På papas. Og så har vi tandlægerne i land. Skyder på tandlægerne. Så skal han fandme drikke hurtigt. Skal den eddermame ned. Det gør han godt. En lille sviske. Snor. Fysikerne står af både nu. Humbug har virkelig svært ved at holde sig stående på benene. Bliver pæset frem af øltidsstæren. Psykologerne går amok over på den modsatte bred. Ja, de begynder virkelig at trække fra feltet. Fantastisk. Det ligger til Rolf Sørensen. Ah, flotte skift fra psykologerne, men også tæt løb blandt tandlægerne. De haler ind. Hurtig kvinde i båden. Ja, de er alle sammen med dem. Freuds disciple skyder en god fart. Skønt kvinde i vader, psykologerne har til at losse kommer folk op. Kommer Apollonia. Halsene efter, der er en god rundtur bagud i forhold til psykologerne. Psykologerne er altså virkelig fejlfri i deres tilgang til kapsalasen. Fantastisk øldrikningsteknik blandt tandlægerne. Virkelig imponerende. Og humanisterne kommer javne ind til sidst. Humbug er på en tredje plads. Fysikerne brygger på dommedagsvåben. Men her kommer de altså, mine damer og herrer. Ja, psykologerne har, så vidt jeg kan se, en tur tilbage. Psyk ligger rigtig godt i svingene, så må det ikke gå galt. Flot skift der, Kein Vortex. Jeg tør godt at sige, at der skal en fejl til, før at nogen kan røre ved psykologerne i dette tredje heat. Men lad os nu se. Apollonia banker derudad. Ja, det er en god rytter, de har til sidst der. Kridt hvide tænder. Meget nonchalant måde, humanisternes opbager står på. Fantastisk. Det er utrolig hoven på sit tur. Ja. Ej, vi er ude i en knivspidsafgørelse. Altså, læg mærke til, mine damer og herrer. Det er jo en holdindsats, der afgør det. Og kæmpe cadeau til Humbug. Tandlægerne er ved at hente dem, fordi psykologerne er virkelig desorienteret. Ja, psykologerne er på vej. Psykologerne! Kom så, psykologer! Alt imens, at Humbugs egen portør, Lucas Graham, går klar til at tage imod. Ej, det er med to. Men de er der, mine damer og herrer. Psykologerne løber med tredje heat. Vi har en finale bestående af statskundskab, psykologer og folkesundhed. Kæmpe overraskelse. En alternativ, fuldstændig anderledes finale. Ja, men en spændende finale. Åben finale. Alle kan vinde. Tak til Apollonia. Tak til Humbug. Og især tak til fysikerne for deres uovertrufne indsats. Giv en kæmpe hånd til alle deltagere. Der kan kun være en. Det er selvfølgelig psykologerne, der stryger direkte videre.